Morten Kjærgaard, på søndag der venter der lidt af et topopgør på Jysk Park mod Silkeborg. Kan du ikke prøve at sætte nogle ord på, hvilket hold vi skal møde på søndag? Jo, det er et godt spillende hold. De har faktisk lavet lidt om. De har fået lidt unge spillere ind i deres startopstilling og har prøvet lidt nyt hen over vinteren. Et spændende hold, der godt kan lide at spille og som har en god hjemmebane. Hvad bliver helt afgørende, altså hvilke dele af spillet bliver afgørende for, at vi kan hive os sejrigt ud af opgøret? Jeg er helt sikker på, at det bliver en kamp om at kontrollere kampen, og især med bolden. Det bliver selvfølgelig vigtigt, at man kan forsvare sig rigtig godt og kompakt på en bane, der er hurtig, og med to teknisk stærke hold, der kommer til at udfordre hinanden. Og så vender der jo en opgave i at få lukket ned for Ronny Svart, som måske er den bedste angriber i Nordic Bet Ligaen. Hvad er det noget, I taler meget om inde i taktikrummet? Det er jo en spiller, som vi selvfølgelig holder øje med, men det gør vi også med alle de andre spillere. De er rigtig mange gode spillere i Silkeborg. Og Ronny Schwarz er rigtig, rigtig dygtig til at putte bolden ind, når han får chancerne. Så vores store opgave bliver selvfølgelig at sørge for, at han får så få som muligt. Og så er vi jo det bedste udebanehold i ligaen. Er det noget, der giver en masse selvtillid til truppen, inden sådan en svær udebanekamp? Det gør det. Vi er ikke nødvendigvis, fordi vi sådan går og tænker så meget over, at vi er det, men vi kan godt lide at komme på udebane. Nu skal vi op til en fin bane, et godt stadion, med lidt gang på en tv-kamp. Vi kommer til at være klar. Tak for det, Morten. Yes. Ja, rigtigt. Ja, var det til sidst, jeg lige mumlede lidt.